Hej alle sammen, og i dag vil vi spise så mange æbleskiver vi kan på 5 minutter. Nu bruger jeg æbleskiverne. Det var det ikke. Nå. Slut. Nå, vi har fået nogle nye æbleskiver her. Kan så spise de andre. Bad boy. Så nu vil vi så få timer på, og så se, hvor mange æbleskiver vi kan spise. Fordi Jeg er med. det er fandme din egen skyld, hvis du spiser alle de fucking æbleskiver. Der var fucking 50 æbleskiver der, din idiot. Ja, så kan det være det. Nu har vi kun 40. Jeg er mega sulten. Okay. Kan vi ikke bare gå i gang? Okay. Men jeg er altså med. Du brækte altså. Ja, så kan det være det. Nå, så. Spise æbleskiver. Vi har et sæd her, hvor vi skriver ned på, hvor mange vi har et. Så sætter vi et streg for hver gang, jeg kan et en. Chris Patte Dulf. Ja. Hey! Ja. Nu giver jeg ikke mere. Fuck ja! Hej. Flere beskeder til mig, når jeg er med. Flere beskeder til dig. Jeg er med. Hjælp! Au! Hey, vores æbleskiver. No! Er I klar? 3, 2, 1, spis. Oh! Ja. Det blev ikke sjovt. Jeg er alt for med. Ja, ikke? Jeg kan sige klart tak med, hvis det var man spiser 50. Men så tænker jeg bare på noget andet. Det blev ikke sjovt. Hvad? Er det kun mig, der er mega beskyttet her? Brian. Der var sådan nogen, der godt kan finde noget at spise. Man må altid tage med mad i munden. Okay. Food is good. Food is good. Halvdelen til er gået. Nej, mere end det. Det er lige meget. Jeg er sulten. Ja. Nej, jeg mener, jeg stopper lidt. Det var ironisk, jo. Der Det smager godt. mere må have en mere med. Hvor mange var det så? Var det ikke 2 eller 4? Ja, det er ikke. Jeg er dårlig. Jeg kan ikke drikke vejret, og det er godt. Jeg er meget tørstig nu. Jeg har jo vundet det her. Hvad? Jeg spiste jo 50. Vi mangler flormelis. Så kommer noget mere for med det. Nej, hvad er det? Det var det ikke. Det er noget, det er noget. Det tror jeg er mega sulten. Jeg tror, det var over nu. Det tror jeg er bra. 16 sekunder, 16 sekunder.
Og der er stadig 6. Okay, 7 tilbage. Og vinderen er... Hattrick! Yeah, jeg vandt! Ja! Fuck dig. Au. Fuck dig. Jeg vandt jo. Okay, det her det er en fejl. Førstepladsen er... Mig! Jeg spiste 55! Ja! Man gør det, Man gør det,